nu lad os alle bede. Jeg går lige herover, fordi der står Egon klar. God formiddag, Egon. Hej, Bubber. God formiddag, Roma. Og Maria, rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen her. Inden jeg starter med dig, Egon, fordi du er jo nærmest husgæst her. Så vil jeg spørge, tror I på Gud? Ja. Okay, også dig? Ja. Hvad tror du på? Allah. Allah. Og det er jo lidt det samme. Ja. Totalt. Og det er fordi, du er ikke kristen? Nej. Du er? Muslim. Muslim. Og hvad er det lige forskellen er? Der er ingen forskel. Jo, og det var sådan en lille forskel, men... Men det handler om, det er et godt hjerte. Ja. Og det er totalt ligegyldigt, om man så er kristen, eller man ikke er, eller muslim, eller noget helt, helt andet. Ikke, tror du på Gud? Ja, det gør jeg jo. Og jeg tror på den Gud, som kalder den kristne Gud. Ja. Men hvad er lige præcis forskellen med det at være muslim og kristen? Jamen, det største forskel er, at man har to forskellige bøger. Ikke? Ja. Altså, i kristendom har vi Bibelen, som den bog, vi bruger som vores grundlag. Og i den muslimske tro har de Koranen. Kender du og det? Mange af de samme historier, det er jo massevis af de samme historier, der er igen i de der to bøger, men der er også nogle forskelle, altså. Ja. Men det store hele, det er jo bare, at vi alle sammen har noget at tro på, og det er jo egentlig også meget godt. Så nu er det så søndag, men jeg mener bare, så bliver det hurtigt mandag og tirsdag, og så skal vi så alle sammen bede fredag, stor bededag, hvad hedder den så? Ja. Hvad sker der stor bededag? Har man er fri? Netop. Men hvorfor holder man fri, og hvorfor hedder den stor bededag? Jamen, stor bededag, det er egentlig sådan en rationaliseringsgevinst, ikke? Fordi i gamle dage, vi er helt tilbage til 1600-tallet, så det er 400-500 år tilbage, der havde man rundt omkring sådan hele året fordelt sådan nogle bods- og bededage. Ja. Og hvor forskellige mennesker havde nogle dage, hvor de ikke skulle på arbejde, men hvor de skulle bruge al tiden til at blive derhjemme og bede. Og det var noget værd råd, fordi så kom den ene ikke på arbejde, så kom den anden ikke på arbejde. Og så der i 1683, tror jeg det var, der blev man så enige om, at det kunne vi ikke have. Nu samler vi dem alle sammen på en dag, store bededag. Og det er derfor, du kaldte det hvad? En rationalisering? Sering, ja. Så slog man dem alle sammen sammen til én ting, ikke? Det hedder rationalisering. Men er det ikke sådan lidt tarveligt, sådan, hvis man skulle have lyst til at bede den ene dag, og hvis man havde lyst til at bede den anden dag, hvorfor skulle man så lige gøre det samme? Man kan jo bede alle dage, ikke? Nå, okay. Altså, så det eneste, det var her, at man ikke fik så mange fridage, men de fik alle sammen fri på den samme tidspunkt. Okay. Beder du, Maria? Ja, nogle gange. Hvad beder du om? Og hvordan beder du? Altså, nogle gange så beder jeg ved min seng om aftenen. Okay. Altså, det er sådan aftenbøn, eller hvad vi kunne kalde den. Hvad med stor bededag? Der beder du også hele dagen, eller hvad? Beder jeg nu ikke helt. Beder du, Omar? Ja. Hvor tit? Ikke rigtig meget. Så en god muslim beder jo rigtig mange gange. Hvor mange er det der gange om dagen, man skal bede, hvis man virkelig skal opfylde det hele? Fem gange, okay. Det er jo rigtig, rigtig mange gange, og der behøver man så ikke at vente til stor bededag. Der bliver man nødt til at gøre det hver evig eneste dag. Ja. Beder du også? Ja, og jeg beder det også hver dag. Jeg beder aftenbøn og morgenbøn hver dag. Hvad beder du om? Jamen, jeg siger, mine bønner, det er mest nogle takkebønner. Jamen, er det, når du gør det professionelt i kirken? Nej. Når jeg beder professionelt i kirken, så har jeg sådan nogle bestemte bønner, jeg skal bede. De står i en bog, og så siger præsten, lad os alle bede. Og så beder man en bøn, der hedder en kollekt. Og det er sådan nogle faste bønner, der hører til. Okay, men når du beder personligt? Ja, så mine bønner, det er mest sådan nogle takkebønner. Fordi jeg er sådan en menneske, der synes, jeg er så heldig her i verden. Ja. Jeg får alting meget nemmere, end jeg egentlig har fortjent. Ligesom dig. Vi er sådan nogle overskudsmennesker, ikke, der hele tiden bare er alt for heldige, og det kommer alt for nemt til alting. Ja. Så vores bønner skulle blive sådan nogle takkebønner. Men andre mennesker, som synes, at livet er svært, og de ikke rigtig kan få det til at fungere, og de synes, at det er svært at være til, de beder selvfølgelig nogle andre bønner, hvor de beder om at få lidt hjælp til at leve deres liv. Så det er lige det modsatte. Altså, vi siger tak, eller mange, der beder, siger tak for det, og nogen, der mangler, de siger, jeg skal have lidt mad i morgen. Eller så gør vi begge dele, ikke, fordi sådan er det vel i vores liv. Man kan vel også bede for andre? Ja, det er klart. Og man kan bede for verden og for krige rundt om i verden, ikke, at de snart kan komme til at holde op og bede for dem, der har det slemt rundt omkring i verden. Bare dem, der startede krigen, kunne bede om, at det ikke holdt op, for så kunne de lade være med at starte, og så havde det været rigtig godt. Ja. Men så kan man så sige, så har du noget med her. Jeg vil måske lige sige, altså danskerne beder jo i det hele taget ikke ret meget vel. Og stor bededag, de fleste af danskere bruger stor bededag til at spise varme hveder. Ja. Og det skyldes netop, at den rigtig store bededag, der holdt man fri. Der var ingen, der måtte arbejde. Heller ikke bagerne. Og det vil sige, så kunne man ikke få brød der på om fredagen. Derfor fandt bagerne på, at vi bager bare nogle boller torsdag aften. Der kan holde sig. Så kan holde sig, så kan folk spise dem dagen efter og få brød. Men danskerne kan jo ikke gemme mad og slik og vingummi og vel. Vi æder det altid lige med det samme. Så det gjorde de også dengang. Så derfor spiser vi varme hveder aftenen før stor bededag. Altså, det vil sige torsdag? Ja, torsdag aften, det er stor bededags aften. Der spiser næsten alle danskere varme hveder. Okay. Fordi bæren har jo alligevel op om fredagen, ikke? Så det er sådan en skik. Men den har overlevet 400 år, så det er rigtig imponerende. Men tror du, der er nogen, der sidder i Danmark og beder hele dagen stor bededag? Nej, det tror jeg ikke, der er. Okay. Slet ikke. Heller ikke dig? Nej, heller ikke. Heller ikke dig? Nej. Jeg tror ikke. Heller ikke dig?
Nej, der er ikke nogen, der beder mere. Nej. Vi skal bede til hverdag, synes men, jeg nemlig. Men du har taget noget, en krans med. Ja. Er det fordi, du sidder og småkeder dig, så du laver kranse, eller hvad, hvad der sker der? Altså det skyldes jo det, at det er svært at bede, ikke? Og det er også derfor, tror jeg, at de fleste danskere ikke gør det så meget, fordi det er rigtig, rigtig svært. Hvordan gør man det? Og hvis man endelig beslutter sig til at bede, enten fordi man har brug for det, eller fordi man vil, så er det rigtig svært ind i hovedet sådan at holde tankerne samlet. Det kender I sikkert også godt, ikke? Man kommer nemt til at tænke på alt muligt andet. Og så er der nogle mennesker, der har opfundet sådan en bedekrans, og den kan man bruge, når man skal bede. Og det er faktisk en svensk biskop, der hedder Lønneberg, der har fundet på den. Men jeg tror nu, han har stjålet idéerne, fordi man har jo også i den muslimske tro, har man bedekrans, ikke? Det er sådan nogle, der ligner de her. Der er ikke sådan et kors nede for enden, men ellers ligner den det meget. Det her, det er en katolsk, altså en anden slags kristen kirke. Og så sidder man og siger nogle bestemte ting, hver gang man har en perle i hånden. Jeg har lige været i Bhutan for et par uger siden. Okay. Og der havde de sådan en her med 108 kugler. Som de også sad og bad på. Og så sagde de så, hver gang, så trykkede de en kugle til side, så sagde de, Om mani padme hum. Så gør det næste. Om mani padme hum, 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 Om mani padme hum. Sådan der kørte de hele turen igennem. Katolikkerne her, de siger, hvis de snakker latin, siger de Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Hele tiden? Ja. Og så når de når til den 12., så siger de, beder de fader vor. Og så starter de igen Ave Maria, Ave Maria. Og når de når til den 12., den er sådan for sig selv, ikke? Så siger de fader vor igen. Hvorfor er det ikke nok bare at sige det en gang? Jamen det er for, at man skal komme ind i sådan et bønsunivers. Altså man skal komme ind i sådan et lidt lukket rum, hvor man har sådan sig selv og Gud. Når vi beder i Danmark, så har vi jo også med at folde hænderne, ikke? Og man kan selvfølgelig sagtens bede uden at have foldet hænderne. Men det er den samme mekanisme igen. Hvordan samler vi vores tanker, så vi ikke kommer til at tænke på alt muligt andet? Lad os samle nogle kæder her. Ja. Så hvis I nu kunne lave sådan en krans... Og hvordan skal man så bede med dem, siger du så der? Ja, og jeg skal lige sige til jer, altså I kan se tegningen her, fordi perlerne her, de skal ligge i en bestemt rækkefølge. Men det kan I så se, hvis I starter med guldperlen, og så kan I sætte de andre på. Hvorfor skal det være så specielt? Jamen, det er så den måde, vi prøver her i den danske kirke og den svenske kirke, og kan lave sådan nogle bedekranse på. Og de er jo lidt anderledes end de her, ikke? Blandt er den meget mere forskellige. Der er blandt nogle perler, som har forskellige farver. Og det er, fordi vi er ikke så gode til det der, du oplevede ude i Bhutan. Vel, fordi vi kan ikke sådan sidde og lave remser. Du bliver også helt forvirret over det, siger, hvad skal det til for? Så derfor er vi mere vant til at sige sådan rigtige sætninger og rigtige ord. Og det kan man så bruge den her til. Så har hver af de her perler, de har en speciel funktion. Og meningen er altså, at man skal sidde med den sådan i hånden, ikke? Og når man så holder på en bestemt perle, så skal man tænke på noget bestemt. Guldperlen, der skal man tænke på Gud. Mm. Den her perlemorsperle, den skal man tænke på sig selv. Den her hvide perle, der skal man tænke på sin dåb. Så kommer der en brun, den hedder ørkenperlen. Og der kan man så tænke på nogle ting i sit liv, hvor man synes, at det her, det er så træls, ikke? Og det får ingen ende, og bare det, der kan slutte snart. Den blå, den hedder glædesperlen. Så der skal man tænke på det dejlige, og det flotte, og det dejlige i verden. Så kommer der to røde, og den første røde, den betyder selvfølgelig kærlighed. Kærlighed, naturligvis. Ikke? Kærlighedsperlen, og den næste kalder man offerperlen. Og offerperlen, det er jo så der, hvor man takker for kærligheden. Så kommer der tre, som jeg synes er de mest spændende. De er sådan nogle perlemors nogen også. Dem kalder man hemmelighedsperlerne. Okay. Og der skal man bede for nogen, man kender, men man må ikke sige det højt, hvem det er. Så man sætter et navn på, ikke, og siger, nu beder jeg for Katrine, fordi... Nu satte du den. Ups, ja. En, der vi kalder bare Katrine, så, ikke? Og sådan kan man, er der tre, som man kan sætte navne på. Så kommer den sorte, og den handler selvfølgelig om død og om natten, ikke? Det er der, hvor vi begynder at blive bange, og hvor vi ikke rigtig kan have med det at gøre, enten fordi vi er mørkerede, eller det er så mørkt og hyggeligt om natten, eller fordi man skal dø i sit liv. Og så kommer den hvide til sidst, og det er den, vi kalder opstandelsesperlen, for det er fordi i den kristne tro, der tror vi, at når vi dør, så kommer vi i himlen engang, vi opstår, ligesom Jesus han gjorde i påsken, sådan gør vi mennesker det også. Og så er vi henne ved guldperlen igen, og skal tænke på Gud en gang til. Må man så selvom, hvad man siger, hvis man rammer perlemorsperlen og skal bede for andre? Ja. Må man så selvom, altså, men kunne man ikke bare krydse fingrene der, som du gør nogle gange, når du bærer aftenbøn, eller som du gør nogle gange, når du bærer, at man så siger, ej, jeg var ved at håbe, det bliver en fed dag i morgen, og jeg var ved at håbe, at det ikke bliver regnvand, når du skal ride det der stævne, eller hvad er du nu ved om, ikke? Jo, men det kunne man selvfølgelig sagtens. Men faren ved det er jo, at den slags bønder bliver meget nemt til sådan nogle ønskesedler, ikke? Okay. Det er som Josefine, som vi jo mødte der i juletiden. Hun bad jo hver aften sin aftenbøn. Det gjorde hun. Sæt græn i håret og bed en bøn, sagde hun ikke. Og så bad hun aftenbøn. Men det fik sådan tit karakter lidt af en ønskeseddel. Ja. Og at bede til Gud er jo egentlig ikke at lave en ønskeseddel. At bede til Gud, det er at snakke med ham. Okay. Og når man snakker med ham... Men han svarer jo aldrig tilbage. Jo, han gør nemlig. Og derfor lad du gøre mærke til, at jeg sprang jo hver anden perle over. Nemlig alle træperlerne. Dem synes jeg nemlig i virkeligheden er de vigtigste i den her. De hedder stillhedsperler. Så når man kommer til træperlerne, så skal man tie stille, og så skal man lytte. Hvad kan man høre, når der er stille? Har du helt ærligt hørt ham svare tilbage? Meget tit.
Inde i dit hoved? Ja, og inde i mit hjerte og inde i min krop. Og du har også, selvom jeg ikke ved, hvor meget du beder, men jeg ved, at du holder rigtig, rigtig meget af at sejle i din sejlbåd. Det gør. Ud på Øresund, og der ligger du så ud på vandet, og der er der bumfidus stille. Og hvad hører du så, Bubber? Gud. Ja. Nej. Nemlig, altså du hører, først vil man sige, sådan en som Bubber, han keder sig, ikke? Han kan ikke ligge i en båd, når der ikke sker noget. Han keder sig. Det gør han ikke, vel? Fordi stilheden taler. Okay. Og det tror jeg, vi i vores moderne tid skal være meget mere opmærksom på, ikke? Vi er sådan nogle actionfolk, og der skal gang i den, og der skal drøn på den. Også i Snorsnup Søndagsklub, ikke? Jo højere op vi er i gear, jo bedre. Men mennesker har også brug for indimellem at kede sig og være stille. Fordi når man helt bum, bum, fidus stille, så kan man godt høre, hvad der bliver sagt. Man kan også, hvis man er to mennesker, der er sammen, ikke? Og de er helt stille, så kan de godt fornemme hinanden. Og nogle gange kan man sige ting meget mere, når man holder mund, end når man snakker så meget. Det er fuldstændig rigtigt. Ja, jeg ved ikke godt, sådan nogen som du og jeg er ikke så god til det, vel? Men derfor kan det jo godt være rigtigt. Men jeg tænker bare stadig, om man lige har hørt ham eller ej. Men jeg vil sige tusind tak. Vi tager lige en stillhedsperle nu her, stille og roligt, og lige, og lige prøve lige at mærke helt stillheden her. Sådan. Så tror jeg, de fjernsynet er gået i stykker. Men nu fik vi en lille stillhedsperle. Men nu ser jeg så Egon. Tusind tak. Så tak. Tak for det. Lige derovre, der står der 3T. Og hvem 3T er, det får jeg at vide om et lille bitte øjeblik.